altså heller ikke gå for tæt til bredden. Vel? Nej. Hvor meget vand skal vi have? Ja, jeg tænker med, hvor meget vand har vi ikke selv med? Skal vi ned og lege med det? Jamen, ellers kunne det være en spand med en snor i. Ja, men det har vi. Det er det, vi skal. Okay. Men du skal bare huske, hvis du bliver angrebet af den, alligatoren, ikke også? Så går I lidt i zigzag. Den kan ikke bare gøre sådan. Den skal ligesom stoppe op. Nå, så skal den vej. Bare løbe i zigzag. No problem. Okay. Nå, nu mere. Jeg bare holder mig lidt væk fra den. Der får du sgu da ingen raket op med. Det er gammel vaskestativ, Jørgen. Yes. Kan vi ikke blive plads? Mm. Det er bare, at jeg skyder ind i træet, Jørgen. Men så vent den, så det må du selv om. Det er da ikke fair. Det er da super, det her.